Hey, hvad så? Allerede længe siden. Jeg håber, I har det rigtig godt deroppe. Jeg tænkte bare lige at vise jer en lille videohilsen fra min nye arbejdsplads hernede i Danmark. Og herinde har vi så forstanderen på skolen. Hej. Her har vi så skolens kontor derinde. Linda. Hej. Her har vi så beliggenheden på skolen og udsigten. Det er jo sådan rimelig lækkert hernede, kan man sige. Og heroppe der har vi hallen, som ligger lidt længere op fra skolen af, hvor jeg underviser i volleyball og basketball. Den kommer herop. Hej. Her på F-skolen, vi elsker at få eleverne til at svede. Det er simpelthen det bedste, altså. Hej. Anders! Hey! På skolen der spiller vi også en del basketball, og her ser nogle af drengene, som giver lidt gas her i hallen. Godt. Ja, så er vi kommet til spisesalen her på skolen, og de vil gerne lige alle sammen sige hej til jer. Hej lige. Godt. Ja, det ser godt ud. Hey! Og herinde der har vi så alle drengeværelserne og pigeværelserne, som ligger side om side herude på gangene. Det er sådan en af. Åh ja! Hej Søren! Nej, det er... Nej, Anders! Du skal ikke have kærester! Hvad drenge? Hej. Chiller I? Skal I godt? Og som I nok kan høre, så er de jo ikke sindssygt gode til færøsk heroppe, eller nede hedder det. Hvad siger du? De prøver. Jeg tror, det er gale ud. Ligesom at sige Go nuts. Go nuts. Go nuts. Færøerne, giv så godt. Godnat. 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 Ja, det var det. Jeg håber, at I har fået et lille indblik i, hvordan det er på min nye arbejdsplads hernede i Kolding, på Koldingegnens idrætsskole. Det her, det kan jeg sige på færøsk. Jeg saknar tykkum ordentligt nægv. Men jeg får at vitja tykkum og i næste viko høstdagen. Så det her glæder jeg mig ordentligt nægv til. Og ja, så vi suttes her, og helt det godt, og alt er. Bye.